Stefan Rie som formand for Linde Boldklub og Kasper Berggren, assistenttræner i Holstebro Boldklub. Kommunekamp, er det noget, I kan fortælle lidt mere om? Ja, det er det. Ideen starter tilbage fra en kommunekamp, der blev arrangeret for nogle år tilbage på Gudhjem Stadion mellem Lemvig og Struer Kommune. Jeg har så snakket sammen med Kasper Berggren og prøver at lave en ny version af den her kommunekamp, hvor vi laver et samlet hold, et udvalgt hold fra Lemvig og Struer Kommunes klubber, hvor vi gerne vil have repræsenteret alle klubber. Og så vil vi prøve at spille en kamp mod Holstebros Danmarksserie, som så repræsenterer Holstebro Kommune. Og ideen i det er egentlig bare at prøve at skabe en fed oplevelse for de fodboldinteresserede her rundt omkring i de her kommuner. Og måske prøve at fremme fodbolden lidt, som jo har det svært på serieniveau, må vi erkende. Det er også vigtigt for Holstebro Boldklub, at vi får sat gang i lokal fodbolden og også i seriefodbolden. Historisk set så er det sådan, at Holstebro Boldklub har lagt længst oppe i divisionerne. Så har både Struer og Lemvig Kommune haft rigtig gode hold med Struer Boldklub herinde og også med Lemvig GF. Ikke? Har også har lagt i Jyllandsserien og deroppe af, og også været Danmarksserien begge hold. Ikke? Så det er rigtig vigtigt for os at være med til at fremme lokal fodbolden, så vi kan få lavet endnu flere gode fodboldspillere i det her område her. Om de så spiller i Lemvig, Struer eller Holstebro eller Tjuborøn, Jerm eller nogle af de andre klubber. Ikke? Det er sådan lidt underordnet, men at vi får lavet vi får sat mere fokus på lokal fodbolden, det er også vigtigt for os. Kan vi høre lidt mere om, hvilken dato det er, at det kommer til at være, og hvad der kommer til at ske til dette arrangement her? Ja, arrangementet kommer til at foregå i forbindelse med Langhøj Cup, som vi arrangerer ude i Linde Boldklub. Det er uge 27, hvor det hele det går løs. Torsdag den 2. juli kl. 19, der vil den her kamp være på banerne i Asp. Og generelt sådan i løbet af ugen, jamen, så er der fodboldskole, der er nogle sponsorarrangementer, og der er noget fest i teltet og så videre og så videre. Men det vi har meget fokus på, det er den her kamp, som gerne skulle skabe noget opmærksomhed og kan blive en fed oplevelse for både dem, der deltager i den, men også alle dem, der ser den udefra. Og lige her til sidst, så skal jeg lige høre fra jer begge to kampens resultat. Hvad ender den med? Jo, men det er jo sådan, at når vi går på banen med vores Danmarkshold, så går vi ikke på banen for sjov. Vi går på banen for at vinde altid. Men det skal også være en sommerkamp, og vi skal have nogle lækre detaljer. Det skal være en fed oplevelse for alle sammen, og vi går efter at vinde. Men jeg ved også, at når de her spillere de bliver samlet, så vil de rigtig, rigtig gerne slå os. Så jeg tror, det bliver en god fodboldkamp. Vi vil selvfølgelig prøve at drille HB så meget vi kan, men som sagt, så er det en sommerkamp, og det skal være en fed oplevelse. Så resultatet betyder ikke så meget i sidste ende. Tak for det. Programmet sponsoreres af Hancock, til dig, der kan smage forskel.